Goddag og velkommen. Mit navn er Jakob. Du kigger på min YouTube-kanal, Gyldholm. Det kan man ikke se, det står omvendt. Men så er der mange ting i mit liv, som er omvendt. Jeg bor halvdelen af året i Thailand, og den anden halvdel i Danmark. Når jeg er i Danmark, så arbejder jeg, men når jeg er i Thailand, så rejser jeg meget rundt. Jeg har et hus her. Jeg er gift med en thai, så derfor så kommer vi utrolig mange steder hen. Og jeg har mange oplevelser, jeg har mange udfordringer, og jeg prøver at vise det så ærligt som muligt. En af de ting, jeg har herude, det er jo en thai-familie. Og jeg vil sige, det er ikke for svage sjæle engang imellem. Jeg kan prøve at vise jer her bare en almindelig aften hjemme i vores hus. Se med. Nå, her er det. Så er det sgu aften med, ej, den er ikke engang død endnu, altså. Kan jeg ikke sige, stop, hit it. You eat it, love, or what? They want to eat it? Okay. Many. Yeah. Have no meat on this. Ej, for helvede, kan jeg ikke sige. Dang, come on. Yum, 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 yum. Min kone siger, ej, jeg spiser sgu da ikke de der fire ben. Fiskehovedet i stedet for. Okay, der er så. Børnene render rundt med en eller anden levende gråsbo herovre. Lampan! Lampan! Det er åbenbart legetøjet her, eller hvad? Ah, bird, ja. Pip, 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 pip. Sep, sep! Jeg sagde det jo, ikke? Altså, det er ikke for sarte sjæle at bo derude i landsbyen. Så derfor så elsker jeg jo også at komme væk en gang imellem. Ud til strandene, ind til storbyen. Lidt væk fra det der landliv. Jeg ved godt, at nogen elsker at være derude altid. Men jeg elsker at rejse, jeg elsker at opleve nye ting. Men jeg har også en dansk familie. Og jeg har to store og voksne børn, faktisk. Og nogle gange er jeg lidt i tvivl, om de overhovedet har opdaget, at jeg er taget til Thailand. Men jeg ved sgu ikke. Ja, ikke? Altså, de har slet ikke opdaget, jeg er væk, tror jeg. Men pjat til side, jeg har de bedste drenge, og de hjælper mig på mange måder. Vi arbejder sammen også i Danmark, så det er jo guld værd at have sådan på knægt det der. Og jeg har selvfølgelig også andet familie. Men når jeg er hjemme, så arbejder vi jo meget. Og folk spørger, jamen, hvad laver du, Jakob? Jamen, det kommer simpelthen her, så kan I sgu selv se det. Jamen, så er familiedynastiet i gang her. Ja, der er ikke særlig tømme på øjnene, tror jeg. Nej, jeg skal heller ikke tage det i øjnene. Det er for dyrt til. Det skal. Nå, op på træet, ikke? Ja, jeg skal tage lidt maske på, Jonas. Hvad? På med masken. Nej. Ja. 75 carport skal der laves. Bare derudad. Godt så. Nu fik I set, hvad jeg laver, når jeg er hjemme. Og hvad jeg laver sammen med mine drenge. Men herude i Thailand, der elsker jeg jo at følge med i projekter. Jeg elsker folk, som er aktive, som laver noget. Som ikke bare sidder på stranden faktisk hele dagen. Eller sidder i en bar. Jeg elsker folk, der har gang i noget. Og jeg har jo min rigtig, rigtig gode ven, Ron. Han er i gang med at lave sin fiskesø. Jeg har også min gode ven Ken Holm op fra Udon Thani. Han er også i gang med et spændende projekt med at bygge nogle huse. Så jeg tænker måske, for dem som ikke kender Ron og alt det her, her kommer lidt en opdatering af, hvordan det egentlig går med hans fiskesø. Det er jo et kæmpe projekt, hvor der skal laves sø og restaurant og måske nogle små huse, man kan leje og sådan noget. Så ja, det bliver et projekt, jeg kommer til at følge over nogle år. Men hvis du ikke har fulgt med, så bliver du nødt til at gå lidt tilbage i tiden. Men som dem, som har fulgt med, så kommer der en lille opdatering her. Jeg skal ned og se, hvordan det går med byggeriet her. De er sgu noget langt med den mur her. Kører bare derned af, men der er problemer.
Big surprise. Det er ikke lige, siger Ron, min kammerat. Nej, det er ikke lige. Det kunne jeg sgu godt have fortalt dig. Men lad os se, om de ikke finder ud af en eller anden løsning. Men jeg tror, han bliver skuffet, hvis han regner med, at det skal være lige det hele. Vi er i Thailand, altså. Jeg troede, han havde lært af at lave sit hus allerede, men ja, stakkels hans kone, som skal forklare dem det hele tiden. Ej, prøv at se farven der på søen, og så solnedgangen her skinner ned i. Ej, hvor er det smukt. Hold da op. Nå, det var bare lige hurtigt. Jeg skulle ned og se. Jeg kan se, de er også i gang over i den anden side her. Der er garanteret sket rigtig meget, mens jeg har været væk her. Men det må jeg blive opdateret på. Men sikkert over en smuk solnedgang. Ej. Nå, problemet er, at metallet her, der skal forstærke det hele, det er for langt nede, de skal grave det op, og det skal længere op, for ellers er det ikke stærkt nok, når betonen kommer på. Så er der 10-15 cm ovenpå ren beton, og der skal jo stå nogle stolpe ovenpå, og så vil det knække eller et eller andet. Ja. Just put some extra metal. They can do that, sure. They can put the extra metal. Det er nogle fede projekter, jeg følger, synes jeg. Og jeg glæder mig til at følge dem de næste mange år. Fordi jeg tror, det er noget, der kommer til at tage nogle år. Men skidt nu være med det. Det var ligesom mit intro-afslutning for den her sæson. Jeg glæder mig til at komme tilbage i oktober. Jeg må se, om jeg får lavet lidt video hjemme i Danmark. Men lad os nu se, hvis jeg oplever noget spændende eller sjovt. Men ellers, indtil da, så husk at subscribe, del, like. Og nyd livet for helvede, ikke? Og så ses vi i Thailand. Og jeg skal også huske at sige tak til alle de subscribere, jeg har mødt herude. Jeg har mødt så mange søde mennesker. Og jeg håber til næste år, jeg kommer til at møde mange flere. Og jeg har mange planer til næste år. Vi skal ud og dykke, og vi skal flere motorcykelture. Og jamen, kalenderen er fyldt allerede. Men har du nogle spørgsmål, så skriv endelig til mig. Så håber jeg, at jeg har tid til at svare, hvor jeg skal hjem og arbejde. Vi ses. Lige inden det hele slutter, så skal jeg bare lige huske at sige, at der kommer en video her efter outroen, eller hvad det hedder. Det er min første video, jeg nogensinde lavede og lagde på YouTube. Men det er egentlig ikke for jeres skyld, det er for min egen skyld, fordi så ved jeg, hvor den er henad, så kan jeg altid finde den. Men du må selvfølgelig godt gå ind og kigge på den, hvis du har lyst. Men ellers så vil jeg også sige, at den her, den er jo 2 måneder gammel, den her video. Det meste af den. Så selvfølgelig er der sket rigtig meget i de nye projekter. Og en ting, jeg glæder mig rigtig meget til, det er at komme tilbage og se Kents projekt oppe i Udon Thani. Men indtil da, vi ses, ikke? Hej hej.